Santa. We serve herover, herind. De røde, kun de røde.
Her come is. Hey, her is kick. Nice. I don't know why you're shocked.
okay. Well, maybe he'll mark it over time. Hej, hej, Ace. Ja, du er her. Du er her. Kom nu. Kom nu med Ace. Lad vi holde os egen, så. Ja, det er det. Se, kunne jeg have dem alle sammen der? Det var sjovt dag. Kom. Hvor er vi græs? Jeg bliver heller. Vil du holde den? Jeg holder. Ja, mor holder. Du holder den der. Nej, Mason, jeg holder. Du holder. Løft, løft op. Okay. Oh, God.
Ja.